Hej alle sammen. Mit navn er Nick Vikander, og jeg er formand i foreningen Askers Have. Jeg håber, at I vil være med til at støtte Tagfarmhuset i Askers Have, fordi det virkelig er et projekt, som vil forvandle vores kvarter. Her kan I se stedet, hvor By & Havn skal opføre det sidste store parkeringshus i Ørsted Syd. Det er et kvarter, som vi elsker, og som har vokset hurtigt til over 12.000 beboere, herunder rigtig mange børn. Men det er også et kvarter, som er blevet mere anonymt i løbet af tiden, og som på en eller anden måde søger sin sjæl. Der mangler et centralt samlingssted, hvor det lokale fællesskab kan vokse. Og det er netop det, vi ønsker at skabe ved at etablere et fantastisk nyt byrum her på P-husets tag. Tagfarm Askers Have. Tagfarmhuset vil fungere som omdrejningspunkt for liv og aktivitet op på taget. Det bliver kvarterets samlingssted, som favner bredt og rækker ud til alle. Til lokale beboere, som bare vil mødes til en snak og en kop kaffe i særlige og skønne omgivelser. Også til dem, som gerne vil lade sig inspirere af foredrag om bynatur og biodiversitet. Til beboere, der vil have jord under neglene. Tænk for eksempel om et dyrkningsforløb, hvor man kan lære om bylandbrug, eller man kan hjælpe som frivillig ved at pleje Tagfarmens marker. Til andre københavnere og turister, for den sags skyld, som gerne vil opleve et magisk byrum på 6. etages højde. Og ikke mindst til børnene. Her i byens mest børnerige kvarter, som får mulighed til at deltage i undervisningsforløb sammen med deres børnehaveklasse eller skoleklasse. Tagfarmhuset og Askers Have skal også være med til at udbrede fællesskabet i kvarteret. Med den placering, som er kun få 100 meter fra bostedet Robert Jacobsen og fra den kommende store specialskole her i Ørsted Syd. Som frivillig forening er vi blevet blæst bagover af den støtte, vi har modtaget til projektet fra så mange parter. Hundredvis af lokale beboere har givet udtryk for deres støtte og ønsker til Tagfarmen og deltaget i vores grassroots aktiviteter siden 2021. Aktiviteter såsom etablering og pleje af en midlertidig kartoffelmark her i kvarteret med fælles vanding og en høstdag for at fejre sæsonens afslutning. Amagervest Lokaludvalg bakker op om projektet, og Østergro med stor erfaring og ekspertise fra deres egen tagfarm på Østerbro er med som partner. Med ambition til at etablere blandt andet en restaurant på en del af taget. Det er By & Havn, som ejer P-huset, og de bruger millioner af kroner til at opgradere det, dens konstruktion, så det kan rumme en tagfarm på taget. Københavns Kommune har afsat driftsmidler til projektet i en budgetaftale, som stort set alle partier på rådhuset står bag. Og faktisk var lokalpolitikere så begejstrede for projektet, at de også afsat millioner i anlægsstøtte til at føre projektet ud i livet. Men hvorfor søger vi så om støtte fra underværker? Vi har haft en lang dialog med Københavns Kommune, og Teknik- og Miljøforvaltningen har meldt ud, at kommunale midler alligevel ikke kan bruges til anlæg. Det skyldes juridisk problem med kommunale fuldmagtsregler. Det er den virkelighed, vi befinder os i. Vi er en forholdsvis lille forening med en stor plan, stor opbakning og driftsmidler til projektet oven i købet. Men det, vi mangler nu, er anlægsmidler, og det er derfor, at vi nu søger om støtte fra underværker. Støtten bliver helt afgørende for, at Tagfarmhuset og Tagfarm Askers Have kan blive til virkelighed. For at tilføre mere liv, mere sjæl og mere fællesskab i kvarteret. Tak for at lytte med, og vi håber på jeres støtte.